og mange organiske molekyler i det hele taget. I hvert fald alkaner, alkener og alkyner, som er dem, vi skal snakke på. Snak med, snak om. Snak om, tror jeg. Så siger man, at de er reaktionstræge. Og det gør man, fordi at de har svært ved at reagere. Men når man snakker om reaktioner, eller hvordan de opfører sig, så snakker vi både om fysiske egenskaber og om kemiske egenskaber. Og kemiske egenskaber, det er reaktionerne. Og de fysiske egenskaber, det er, hvordan de opfører sig. Og det, vi er interesseret i, det er, hvordan de opfører sig i forhold til temperatur. Og det, vi skal vide her fra figuren, det er det eneste, vi skal vide om de fysiske egenskaber om vores karbonhydrider, det er, at vi kan se her udad, der har vi længden på vores grundkæde. Så opad og nedad, der har vi temperaturen. Og det, vi kan se, det er, at vi kan se kogepunkt, og vi kan se smeltepunkt. Og så kan vi se, at jo kortere kæden er, jo lavere bliver smeltepunkt og kogepunkt. Og efterhånden, som vi fylder C-atomer på vores kæde, jo længere kæden bliver, jo højere bliver smeltepunkt, og jo højere bliver kogepunkt. Det betyder altså, at hvis vi har en kæde med i hvert fald under, hvis vi har en kæde med 3 C-atomer, så vil den være gas ved 0 grader. 4 C-atomer, så er den gas cirka ved 0 grader, eller koger cirka ved 0 grader. Ikke? Hvis vi kigger på fra fast til flydende, så skal vi helt op omkring 10, 11, 12, 13, 14... cirka 14 C-atomer i den lange kæde, før at de vil være flydende ved 0 grader. Og hvis de er dem, og de er flydende ved 0 grader, så har de et kogepunkt ved cirka 250 grader. Så der sker altså ret meget, for hver gang vi fylder et C-atom på, så stiger smeltepunkt, og så stiger kogepunkt. Det var de fysiske egenskaber.